R21, det er Nordens nye robotmesse, som finder sted 3. til 5. marts 2021. Og på R21, der kommer man til at kunne se de nyeste robotløsninger, de nyeste automationsløsninger og de nyeste droner. R21 er en god idé, fordi det bliver en kæmpe konference, en kæmpe event, hvor hele Norden vil samles i Danmarks Robotcentrum i Odense, og hvor man kan få mulighed for at se, hvad den nyeste teknologi kan, vise, hvad det er, vi kan i Danmark, vise virksomhederne, hvad får de ud af robotter, vise den offentlige sektor, hvad får de ud af robotter. Det tror vi kan blive rigtig godt. Odense Robotics bakker op omkring R21, fordi det er en mulighed for at lave et samlet aftryk i forhold til både danske, men også udenlandske slutkunder. Hvad er det for nogle teknologier, der er her nu? Og hvad for teknologier der på vej, som kan betyde noget for deres produktivitet. Og derfor håber vi selvfølgelig også, at der er rigtig mange virksomheder, som bakker omkring eventen og vil være med til at bruge det her udstillingsvindue. A21 er en god platform for dronevirksomhederne, fordi at vi for første gang udnytter synergierne imellem robotautomation med droneteknologi. The Robotics Society in Finland is quite excited on this new event R21 to be organized in Odense. And we are planning a group trip from Finland to take part in this event. We hope to bring the robotic professionals from Finland to Denmark to discuss with the colleagues from Nordic countries on the future of robotics. På R21 har vi fokus på implementering af robotter, automation og droner. Det vil sige, at det er slutkunden, som skal købe f.eks. et robot, der er i fokus. De kan komme og høre mere om, hvordan de kommer godt i gang med implementeringen og erfaringsudveksle med de virksomheder, som allerede har været i gang. Vi har jo længe ønsket os en messe, som har robot som sit omdrejningspunkt og sit tema, og som kan vise det her samlet, som et samlet indtryk. Jeg glæder mig allermest til, at vi kan samle en meget stor del af den danske og nordiske robotindustri på den her messe. Jeg glæder mig til at se, hvordan det samspil, som vi alle sammen går og kigger ind i med drone- og robotteknologi, hvordan det får muligheden for at sameksistere, og hvordan vi på R21 får muligheden for at vise de første kraftige synergier i det her. Vi ser rigtig meget frem til at byde alle velkommen på A21, og vi har fået rigtig stor opbakning fra hele Norden til at få stablet det her på benene, så vi er sikre på, at det bliver en stor succes. Så vi ses på A21.